Og vi starter her med Morten, der soler sig. Han er noget hvid. Hans brystvorte sidder lidt lavt, og han er rød i hovedet. Sådan. Og så går vi lige herud og ser på haven. Og man må nok regne med, at vi er i Bauchemont. Og det ligger 1000 meter over havets overflade. Og det kan man jo godt mærke i sine ører. Og se her, så cykler til de, der er i kondition til det. Så er der en swimmingpool, der er 15 grader varm, hvis nogen har lyst til det. Og så kan man jo plukke nogle oliven på de næsten 100 oliventræer, som ikke har frugter endnu.